Velkommen til spor 2, som har bæredygtighed som overordnet tema. Vi skal have 2 meget spændende oplæg om bæredygtighed. Bæredygtighed, det er jo, kan man sige, ret bredt eller favner bredt. Og vi har forsøgt at tilrettelægge lidt forskelligt. Det første indlæg kommer til at hedder bæredygtig skat, trends og tendenser. Og derefter har vi et oplæg, der hedder revisors uafhængighed om bæredygtighed. Så lidt forskellige emner inden for bæredygtighedsområdet. Jeg kan lige nævne, at oplæggene giver efteruddannelsestimer, og det kommer lidt mere ind på, når vi slutter af i forhold til, hvordan I får registreret det. Men det første oplæg, det bliver Lone Fogh Mortensen, der kommer til at afholde det. Og Lone er Head of Tax i Lars Larsen Group. Så tag pænt imod, hedder det, Lone. Velkommen til. Tak. Jamen, tusind tak for invitationen, og fordi at jeg må komme i dag. Jeg har jo en anden baggrund end alle jer, der sidder her. Jeg har været i et revisionshus i 10 plus år, men jeg har en skattemæssig baggrund og er ude i industrien i dag. Så jeg er glad for, at jeg må komme og give mit bud på bæredygtig skat fra min side af bordet. Jeg skal se, om den virker. Det gør den. Jamen, som der blev sagt i introduktionen, så hedder jeg Lone Fogh Mortensen. Jeg kommer fra Lars Larsen Group, som ligger i Silkeborg. Vi er lige flyttet fra Aarhus til Silkeborg. Har haft hovedkontor sammen med Jysk, og er nu flyttet til familiens hjemby, Silkeborg. Og der har jeg været i 4,5 år. Jeg kommer lidt ind på det senere. Der er sket vi kom på en rejse for 4,5 år siden, som jeg fik ansvaret for, og som jeg vil fortælle jer lidt om. Tager jeg med på en lille tidsrejse og give mit bud på, hvad bæredygtighed er i en skattemæssig kontekst. Jeg har delt mit indlæg ind i 3 punkter. Først så vil jeg lave en lille introduktion til, hvad er bæredygtighed, når vi snakker skat. Fordi da Maria ringede til mig, så måtte jeg jo selv lige overveje, hvad jeg egentlig synes bæredygtighed er i forhold til skat. Fordi det er ikke et begreb i skattelovgivningen i hvert fald. Så hvad er det for noget? Så du satte mig på en prøve, Maria. Men jeg kom frem til noget at fortælle jer. Det vil jeg lige starte med at ridse op, hvad mit syn er på. Så vil jeg fortælle jer om den rejse, vi har været på i Lars Larsen Group de sidste 4,5 år. Og jeg vil give til sidst et indblik i på, hvad regner jeg med, at vi kommer til at kigge ind i fremover på bæredygtighedsområdet i kombination med skat. Hvis I sidder og brænder ind med noget undervejs, så må I meget gerne markere, ellers så kan det være, der er tid til det til sidst. Nu får vi at se, hvor langt har jeg? Yes, ja. Jeg tænker i billeder, så jeg startede ud med hvad er et billede på bæredygtighed og skat? I titlen er der jo der ligger en forudsætning om, at skat er en del af bæredygtighedsagendaen. Det er jeg også enig i, men jeg vil gerne have et billede på det. Og jeg kom frem til det her billede, det er ikke et, jeg selv har tegnet, men jeg synes egentlig, det illustrerer meget godt, at skat, det handler jo om kroner og øre, som virksomheder og personer afleverer til staten til at drive velfærdssamfund og bæredygtighedsagendaen for. Og bæredygtighed, det handler i høj grad om at passe på den jordklode, vi er sat i verden på en måde, som der også er noget til de næste generationer. Og hvordan er sammenhængen mellem de to? Og det synes jeg egentlig, at det her billede illustrerer en lille smule. Noget med noget finans, noget med noget kroner og øre, og noget med generationer, noget der skal gå i arv. Så folder vi så bæredygtighedstemaet ud, så har vi de her 3 P'er. Planet, people, profit. Nu har jeg her skrevet miljø, det sociale element og økonomi. Men det handler om at passe på vores jord. Det handler om at have styr på økonomien, også på lang sigt. Og det handler om at sikre en social retfærdighed. Men når man læser om bæredygtighed, så står der ikke et ord om skat nogen steder.
Hvor er T'et henne? Hvor er tax henne? Og det har jeg forsøgt at tænke ind i ESG her. Vi har jo environmental, social og governance. Det står ESG for, men der mangler T'et. Nogen har også været ude at sige the missing T i ESG. Hvor er T'et henne? Jeg mener, det går på tværs. Og hvis vi starter fra en ende af, jamen så under E'et, det er vores påvirkning på verden. Og der går skat jo ind i høj grad, den skattemæssige agenda, i lovgiverrummet. Og det ser vi mere og mere, at der bliver lovgivet omkring CO2, CBAM, plastikskat osv. osv. Altså en mere adfærdsregulerende måde at opkræve skatter på. Så vi går fra traditionelt, at skat det er noget, vi opkræver på indtjening, til at det er noget, der påvirker, eller noget, der bliver kørt over på adfærd. Fordi at skat er jo en adfærdsregulerende mekanisme. Så det var i E'et, for at understøtte den her grønne omstilling, som der ligger i hele bæredygtigheden. I S'et, der ligger mere den her transparensdel omkring at få belyst, jamen hvad betaler vi så i skat? Det kommer jeg mere ind på, men hvad er vores bidrag til samfundet? Hvad skaber vi af arbejdspladser? En ting er selskabsskatten, men der er jo lige så meget moms og afgifter og alle de arbejdspladser, alle de personer, der tjener en løn og afleverer en stor del af den til skattemyndighederne. Det ligger i S'et. Og den sidste, G'et, det tror jeg, det er den, vi har haft mest fokus på i skatteafdelinger de sidste par år. Det er governance-delen. Hvordan bygger vi vores skatteafdeling op? Hvordan sikrer vi, at vi overholder lovgivningen? Hvordan skal vi fortælle om det? Og der er sket rigtig, rigtig meget de sidste 5 år. Den her governance-del, den er røget ind i, den er kommet ind i bestyrelseslokalet. Stort set alle store virksomheder i dag, i Danmark i hvert fald, har en skattepolitik. Sådan var det ikke for 5 og for 10 år siden. Det er governance-delen, og der er vi rigtig dygtige her nordpå. Skal jeg lige se, hvad jeg vil sige. Det er også med i anbefalingerne til store børsnoterede virksomheder. Komiteen for god selskabsledelse har jo en skattepolitik med, men det er ikke lovgivning endnu. Måske bliver det ikke, men det her det er meget frivilligt drevet. Så på skatteområdet, så tror jeg, vi er startet lidt bagfra, i hvert fald i forhold til, hvordan E, S og G kommer. Vi startede i G'et og kiggede på, hvordan driver vi vores skatteafdelinger. Vi har fået plads i bestyrelseslokalet til at lave en politik og fortælle om de overordnede rammer på holdninger og på syn på at drive skatten. Vi har bevæget os over i S'et. Det er ikke nok, at vi længere har de overordnede principper. Nu skal vi også vise, at vi følger dem. Vi skal fortælle om de skattebetalinger, vi laver rundt omkring i verden. Det ligger i S'et. Kommer mere ind på det og viser, hvordan vi viser det. Det her tax contribution, eller tax footprint, som vi også kalder det. Vi ser mere og mere lovgivning omkring de her adfærdsregulerende skatter. Og det stiller krav igen til skatteafdelingerne. Hvordan påvirker de her miljøafgifter, hvordan påvirker de forretning? Det skal vi som skatteafdeling blive bedre til at komme ud og møde vores forretning og hjælpe dem med at afdække konsekvenserne. Vi skal også skatte incitamenter, som jo det dækker over forskellige lande, som laver nogle regler for at tiltrække investeringer, for at igen adfærd og for at påvirke en adfærd i en bestemt retning. Jamen der skal vi som skatteafdeling kende til dem og finde ud af, om ligger der nogle muligheder for vores forretning. Så er vi tilbage i G'et. Hvordan skal vi drive vores skatteafdeling for at kan understøtte forretningen? Så skattesporet går på tværs af de her 3, som jeg ser det. Så bæredygtighed, som jeg snakkede med Maria om.
at fortælle lidt om den historie, eller den rejse, vi har været på. Bæredygtig skat. Hvordan håndterer vi det hos Lars Larsen Group? Så tænker jeg, jamen, driver vi overhovedet bæredygtig skat? Og det fik mig til at tænke på, om der er forskel på bæredygtig skat og ansvarlig skat. Og det er jo ikke nogle begreber, der sådan eksisterer. Jo, det eksisterer. Vi snakker om dem sådan i flæng. Men hvad er forskellen? Og det har jeg forsøgt at give mit bud på. Jeg ved ikke, om I overhovedet kan se det, om det er lidt småt. Nej, I kan godt se det. Bæredygtighed er lidt anderledes i min optik end ansvarlig skat. Bæredygtighed, det er i høj grad det, som sker på lovgiversiden, som skal sikre, at der er nogle regler, noget lovgivning, som gør, at vi passer på vores jord, at vi ikke udleder for meget, at vi passer på vores ressourcer den vej rundt. Jeg kan simpelthen ikke, det er for småt til, at jeg selv kan læse det dernede på den der. Økonomisk retfærdighed, hvordan skal vi fordele virksomheder, hvor meget skal de betale, personer osv., hvem skal have glæde af hvad, fradrag osv. Der er noget omkring den her økonomisk retfærdighed. Stabilitet, skattesystemet skal understøtte langsigtede, bæredygtige løsninger og ikke kortsigtede. Social ansvarlighed. For eksempel den trappemodel, vi har i Danmark, jo højere indkomst, jo mere skat osv., og at vi får omfordelt vores goder og sikrer, at der ikke kommer for stor ulighed. Og så har myndighederne også et omkring, nu har jeg skrevet gennemsigtighed og tillid. Jamen, vi skal kunne stole på det skattesystem, som vi alle sammen er underlagt. Det er ret vigtigt. Det er bæredygtig skat, set fra lovgiver på den måde. Så har vi ansvarlig skat, som er det, som mere dækker over virksomheders tilgang. At vi opfører os ansvarligt. Det er jo ikke os, der sætter rammerne. Vi følger dem, men det er ikke os, der driver lovgivningen. Men ansvarlig skat, hvad er det så? Jamen det er det her samfundsansvar. Opføre sig ordentligt og bidrage og drive sin forretning ordentligt. Betal skatterne i det land, hvor at indtjeningen er skabt. Overhold lovgivningen, ikke bare ordlyden nødvendigvis, men også intentionen. Går man lige til grænsen? Går man lige til grænsen? Eller holder man sig inde i midten og siger, at det her er en intention bag de her regler, det er dem, vi følger. Det er det, der ligger i ansvarlighed. Bruger vi skatteparadiser, skattelylande, af skattemæssige årsager? Der er jo nogle lande, der har lav beskattet eller ingen skat. Og der kan man godt, hvis man er aggressiv, lave nogle konstellationer, som man kan optimere sin skat. Det er ikke ansvarligt. Det er forretningen, der skal drive forretningen, og så følger skatten med. Og så den sidste, der er med på den her, jeg har lige her, det er det her med at kommunikere omkring det. Transparency. Og der ligger jo både at kommunikere omkring, hvad er de overordnede principper, hvad er holdningen, og hvad er så også vores skattebetaling. Så det leder mig over til næste punkt, fordi jeg vil fortælle, hvordan vi arbejder med ansvarlig skat. Allerførst et par ord omkring, hvem Lars Larsen Group er. Vi er en familieejet virksomhed med rødder tilbage til 79, hvor Lars Larsen åbnede den første Jysk butik i Aarhus. Og så kender I den historie. Der er næsten 3.500 butikker i dag i mange lande, over 40 lande. Vi er meget mere end det. Vi deler vores forretning op i det, vi kalder retail, hvor Jysk er den helt store spiller, er vores kronjuvel, hvis man kalder det. Vi har gennem årene investeret i andre møbelkæder, Ilva, Bolia, Sofa Company, Sengetid, Seng og Third Space, jeg ved ikke, om I kender den, det er en del af Ilva, som er mere B2B end Ilva-butikkerne, indretter hoteller, konferencer osv. Det er vores retail-ben.
Derudover så har vi det, vi kalder investment, og den deler vi op i 2. Vi har en række andre selskaber under vores ejerskab. Vi har noget, der hedder Actona Company, som ligger med base ude i Holstebro, og har en 10-15 selskaber verden over. De producerer møbler. En anden dansk familie, der har for mange år siden startet den op, som Lars Larsen købte for 15 år siden, tror jeg. 100% ejerskab. Vi har det, der hedder Scancom, som producerer havemøbler i Vietnam og Indonesien. Vi har et golfcenter og resort i Himmerland. Vi har haft lidt sushi-kæden. Den er ikke lige taget af på min planche her, den er vi jo ved at likvidere. Vi har en række andre under vores hat. Meget af dem, jeg har nævnt her nu, de er også 100% ejet, og så har vi en del, som vi har minoriteter i. Og når vi snakker skat omkring at kommunikere om skat, alt hvad der er 100%, det er under vores paraply. Så mit team og det vi laver, det er at servicere og hjælpe hele vores forretning på skatteområdet, hvis vi har 50% eller mere. Så blander vi os. Derudover så har vi noget, der hedder finansielle investeringer. Det er værdipapirer. Det er også biler. Vi er ret store på investeringsbiler. Har et flot showroom i Silkeborg. Europas største, har jeg ladet mig fortælle, på investeringsbiler. Vi har ejendomme. Vi har selvfølgelig børsnoterede papirer og andre papirer. Og så har vi private equity investeringer og infrastruktur, altså hvor vi investerer for andre til at hjælpe os med at forvalte vores penge, så at sige. Og der kigger vi rigtig meget ind i den grønne omstilling, solceller, vindmølleparker osv. Og grund til, at jeg lige nævner det, fordi skattemæssigt, der er vi også, der er det her noget, vi bruger meget tid på. Når vi laver investeringer, så kommer vi med vores skattepolitik og med vores principper og gennemgår og ser, er det her noget, som vi kan forene os med? Er det her noget, som ligger inden for vores rammer? Så når jeg siger Lars Larsen Group, så er det alt herunder. Hvor Jysk jo selvfølgelig er den store spiller. Vores værdier, 3 værdier, helt tilbage fra mange år siden i Lars Larsens tid. Købmandskab, det er nok også det, I forbinder med ham. Ordentlighed og vækst. Vi driver købmandskab. Vi driver ordentlighed. Der er aldrig nogen, der har tabt penge på at indgå en forretning med Lars Larsen. Og vi tror på de langsigtede løsninger og på væksten og på at skabe bidrag til samfundet og til familien. Så det er de grundlæggende værdier, hele koncernen er bygget på. Så på en lille tidsrejse omkring, hvordan kommunikerer vi så på skatteområdet. Og jeg kom til i 2020, som var grundstenene til det Lars Larsen Group, vi kender i dag. Der var sket et generationsskifte og et ledelsesskifte der tilbage i 2020. Og jeg kom til som den første skatteperson i hele koncernen. Og har fået til opgave at bygge et team op, og vi sidder 8 mand i dag, og der er flere på vej ind. Jeg har taget det her klip med fra 2018, fordi det er sådan set første gang, at Lars Larsen han kommunikerer omkring skat. Og han udtaler, jeg elsker at betale skat. Jo mere, jo bedre. Og han udtaler, jeg har altid været glad for at betale skat, og har gjort det med glæde. For jeg lærte i mine unge dage, at jo mere skat man betaler, jo mere har man tjent, og det er vel i stort træk rigtigt. Og jeg har taget den her med 2 årsager, fordi de 3 principper, jeg lige har nævnt, de er her i købmandskabet. Jo mere skat, jo mere man tjent. Og det er det går ud på. Ordentlighed. Jeg elsker at betale skat. Jeg gør det med glæde. Vi betaler selvfølgelig det, vi skal. Væksten. Jo mere, jo bedre. Så det hele det er kogt sammen i en udtalelse fra 2018. Holder den her så også i dag, og holder den om 10 år, om 20 år? Det kan man spørge sig selv om. Fordi jo mere, jo bedre, når vi nu snakker bæredygtighed.
Jeg tror, den holder i dag, og jeg tror, den holder i mange år fremover. Men når vi bevæger os fra skat på indtjening, jo mere, jo bedre. Det kan vi godt blive enige om. Stor samfundsbidrag, god yder til samfundet. Men vi bevæger os mere over i, at skat er på adfærd, og gerne det adfærd, vi vil minimere. Så når vi nu putter afgifter på CO2, på miljø, alle de ting, vi ikke ønsker, så er det jo ikke godt at betale mere. Så der kan måske godt være på et tidspunkt et skred i det her. Jeg tror stadigvæk, der vil være skat på indtjening. Men i hvert fald så er der noget, der bare siden 18, det er kun 6 år siden, der så vi det ikke på samme måde. Der kommer til at ske noget. I 2020, der traf vi en beslutning om at dels bygge en koncernfunktion op på skatteområdet. Det er ikke den, jeg vil fortælle om i dag. Dels at kommunikere mere offentligt, eller bare offentligt, på skatteområdet. Vi delte det op i nogle bidder, og det første, det var at lave en skattepolitik, nogle skatteprincipper, som byggede på de værdier, der allerede var i koncernen. Det skulle være tydeligt forankret i de værdier, der allerede var. Vi skulle ikke ud og opfinde noget, som vi så bagefter skulle ud og sikre, at organisationen gjorde. Vi har nogle dybe rødder, et dybt DNA i Lars Larsen Group. Vi skulle egentlig bare fortælle historien. Vi skulle talk the walk, og ikke omvendt. Så vi skulle fortælle en historie, og vi skulle kunne stå på mål for det, vi skriver. Det var sådan set det helt overordnede, vi satte os for. Det her, jeg har sat ind her over til venstre, det er det der, hvor man kan finde vores skatteprincip på vores hjemmeside. Og det ligger under responsibility. Og det er jo et tydeligt tegn på, at vi i den grad ser skat og bæredygtighed som noget, der hænger sammen. Vi har lagt det under vores responsibility-side. Så der har vi vores sustainability-politik, vores tax principle, og vi har en whistleblower under det, der hedder responsibility. Vi definerede under de 3 principper, 3 værdier, købmandskab, ordentlighed og vækst, 10 skattemæssige principper. Hvad betyder de grundlæggende 3 principper, som hele koncernen opererer under? Hvad betyder det omsat til skat? 10 statement. Jeg vil ikke gå dem igennem her. I er meget velkommen til at gå ind og kigge på den. De er svære at være uenige i. Tror jeg, I vil synes, vi vil gerne betale vores skat, vi vil gerne opføre os ordentligt, vi er ikke aggressive osv. Det er sådan noget. Vi havde jo det her omkring, at vi vil kunne stå på mål for, at det her, det gør vi også. Så sideløbende med det her, der lavede vi en guide, en tax principle guide, som vi underviste ansvarlige finansfunktioner i hele verden omkring. Nu er det her, I er underlagt. Det er sådan, at det ser ud. Vi har samlet det under den her paraply, og vi fik reaktionen, jamen det er jo det, vi allerede gør. Og så vidste vi, at vi havde ramt rigtigt. Det var lige præcis det, vi gerne ville høre. Det beskriver jo sådan set bare det, vi allerede gør. Og det er fordi, at der er et meget stærkt DNA i Lars Larsen Group. Den sidste pind, jeg lige har skrevet på her, vi bruger det her i vores investeringer, når vi laver forhandlinger med kapitalfonde. Det gjorde vi også før vi offentliggjorde principperne. Men vi er i høj grad kritiske på, hvem vi vil investere sammen med. Det skal være nogen, som vi kan se os selv med, også på det skattemæssige. Så det er en stor del af vores undersøgelser nu, når vi får nogen til at forvalte vores investeringer eller vores penge. Det var det overordnede, som jo er generisk. Det er ikke sat ned på et enkelt år. Næste skridt på vores rejse blev så, jamen, nu skal vi også vise, at vi gør det. At vi rent faktisk betaler skat i de lande, hvor vi genererer profitten, og hvor vi har aktiviteterne.
Så vi satte gang i at lave det her footprint og kortlægge alle vores skattebetalinger til myndigheder verden over. Stor opgave. Vi er i mere end 50 lande. Så en stor dataopgave også. Og det offentliggjorde vi for første gang i 2021, hvor vi tog størstedelen af vores koncern. Vi delte den op i bidder, og vi har i vores årsrapporter haft artikler omkring, at vi er på en rejse. Vi har over 15 ERP-systemer, og det tager tid lige at de er på alle mulige forskellige sprog, og skatterne hedder noget forskelligt fra land til land. Så det er noget af en opgave, vi har sat os selv for, så vi deler den op i bidder. Og det første år, der fik vi kortlagt omkring 80% af koncernen. Året efter tog vi de sidste 20 med, og det har vi gjort siden. Så de data, der ligger derinde, fuld sammenligningstal for 3 år, er hele koncernen. Vi offentliggør vores samlede skattebetaling fordelt på selskabsskat, personskatter, fordi der jo netop ligger i det her, det er arbejdspladser, vi skaber. Det er en del af bæredygtigheden også. Og så indirekte skatter. Og for os er det langt hovedparten, det er moms. Vi er en retail, som opkræver rigtig meget moms og afregner til myndighederne. Så det er en stor del hos vores koncern. Så det er de her 3 farver, de er udtryk for, det er de her 3 forskellige typer skatter. Så offentliggør vi de 10 største lande, det samlede beløb, og så kan man se fordelingen på de 10 lande. Man kan ikke se alle 50 lande. Det er et valg, fordi vi synes ikke, det er mange af landene er meget små. Og vi synes ikke, det er interessant, lige nu i hvert fald, at give det fulde billede. Fordi her er vi dækket, jeg ved det ikke engang, 80-90% af vores skattebetaling er dækket ind her. Men vi har alt data, så vi kunne sagtens gøre det. Man kan heller ikke se, hvad der er Jysk, hvad der er Actona, hvad der er det ene og det andet. Det man ikke se, det her det er hele Lars Larsen Group, som jeg beskrev for jer før. Det er også et valg. Vi kan sagtens dele det op. Så sidste år, der tog vi, det her det vi jo så gjort i snart 4 år, offentliggjort det her. Sidste år, der tog vi et skridt mere, og offentliggjort 2 ting mere. Og det var, igen så kigger vi jo på offentlighedsagendaen i forhold til skat. Hvad er så sædvanligt, og hvordan bevæger retningen sig? Der er nogle børsnoterede virksomheder, der driver det her mere end vi gør, kan man sige. Vi er meget med som en privat virksomhed, men vi er jo ikke underlagt de samme krav. Vi har ikke investorer på samme måde, som de børsnoterede har. Vi er heller ikke omfattet af de her anbefalinger, som jeg nævnte tidligere. Men vi kunne godt se, at der er også en tendens til, at man begynder at fortælle om de her særlige skatteregler, som landene har for at tiltrække en bestemt adfærd. Det er god skik efterhånden at begynde at fortælle om, hvorhen benytter vi sådan nogen. Det er det, der ligger i begrebet tax incentives. Det har vi også offentliggjort. Nu har jeg ikke taget listen med her, det her det er et udpluk fra hjemmesiden, og så kommer der en liste nedenunder, hvor I kan se, jamen, hvad for nogle lande har vi så gjort brug af særlige skatteregler. Og det er for eksempel, bare sådan for at give et indblik i, hvad det kunne være. Så i Polen, der har man noget, der hedder Special Economic Zone, som er nogle særlige regler, de polske myndigheder etablerer. For eksempel, hvis man etablerer forretning i nogle dele af Polen, så kan man få en periode uden skat eller lavere skat. Og det gør de jo for at tiltrække, få bygget fabrikker, få tiltrukket investeringer og aktivitet i nogle dele af landet. Hvis vi går i Polen og har brug for at lave en ny shared service eller butikker eller hvad det måtte være, så kigger vi derind, ikke giver det mening. Det er ikke skat, der driver det her. Men giver det mening at ligge i de her lande, så tager vi selvfølgelig og benytter os af de muligheder, der er. Det ligger også i købmandskabet. Men vi gør det ikke af skattemæssige årsager. Så har jeg skrevet reaktioner på. Nu har vi jo brugt en masse krudt på at opgøre det her og sætte det på hjemmesiden og fortælle om det osv. Hvad har vi så fået ud af det?
ikke ret mange henvendelser. Og det er vi egentlig glade for. Fordi vi kan jo nok godt alle sammen huske, at der har været nogle historier og nogle tilfælde af nogle virksomheder, der er kommet lidt i modvind, fordi de ikke har haft det. Fordi der har været nogle gange en tendens til på skatteområdet, i hvert fald en overgang, at hvis man ikke kommunikerede på skatteområdet, så var det nok fordi, der var noget at skjule. Hvis man gjorde det, så var der jo noget, så var der gennemsigtighed, og så havde det egentlig ikke den store interesse. Så man kan sige, det jo har været med i vores overvejelse omkring, hvorfor at vi overhovedet kaster os ind i det her. Det er fordi, vi synes, det er et samfundsansvar at være med til at drive bæredygtighedsagendaen, skatteagendaen, ansvarlig skat, vi støtter op omkring det. Vi opfører os ordentligt, hvorfor ikke fortælle det? Det vil vi gerne. Vi er også en forbrugervendt organisation. Det er sårbart for os, hvis der skulle komme et eller andet tvivl mod os, berettiget eller uberettiget, så går det lynhurtigt. Så kan man mærke det ud i vores forretninger. Det er der andre virksomheder, der har oplevet. Berettiget eller uberettiget. Det kan man ikke nå at reagere på. Så der har også været noget forebyggende på at sige, at det her det er vi nødt til at passe på vores forretning, og vi mener, vi gør det ordentligt. Så det vil vi også gerne vise, og det vil vi også gerne fortælle om. Så det har været vores bevæggrund. Det var tilbageblikket på det, vi har gjort på ansvarlig skatteagendaen i Lars Larsen Group. Så lidt perspektiver på, hvad kigger vi ind i. Skattefunktionens rolle i fremtiden vil jeg gerne give et bud på i forhold til den her bæredygtighedsrejse. Jeg har taget 3 ting med. Det første, det er lovgivning. Der er noget på vej. Der er nogle skatteregler på vej. Første gang kommer der noget, vi skal offentliggøre. Den her offentlighedsagenda. Nu kommer det. Det hedder country by country. Det kommer fra 25. Og så har vi CSRD, som jo også er på vej. Og som ikke har noget skat i sig. Direkte i hvert fald. Så har vi governance. Hvordan driver vi? Hvordan kommer det her til at påvirke vores drift og vores opbygning og vores håndtering af skattefunktioner? Og til sidst, hvad for nogle samarbejder internt i organisationer med myndigheder osv. Kommer vi til at se mere af? I mit bud i hvert fald. Vi starter med etteren. Det var det her med lovgivning. Vi har jo 2 ting på vej. Vi får mere S'et. Altså det her, der er tvunget til, at nu skal vi også fortælle, hvad vores bidrag er. Vi har gjort det frivilligt i vores Global Tax Footprint. Nu kan vi ikke længere kun gøre det frivilligt. Nu bliver der også nogle krav omkring det. Det har jo været sådan i mange år, siden 2017, så har vi haft det her country by country, som store koncerner med en omsætning over 7,5 milliard, skal opgøre land for land rapportering og sende ind til myndigheden i det land, hvor det øverste selskab er beliggende. Hos os er det Danmark. Så det har vi lavet siden 2017. Det er vi verdensmester i, havde nær sagt. Det her det er kendt. Det har vi gjort i årevis. Vi har bare aldrig offentliggjort det. Vi har sendt det ind som en del af den rapportering, der skal ind til myndighederne. Og så har vi valgt at sige, at vi vil offentliggøre et Global Tax Footprint, fordi det synes vi er mere retvisende. Det, der nemlig ligger i den der CBC-rapportering, det er kun selskabsskat. Det er kun inden for EU. Og der er jo sådan nogle helt regler for, hvordan man skal gøre det. Vi synes, det andet det er, jamen lad os tage personskatter, moms og afgifter med. Lad os tage hele verden med. Så vi har valgt egentlig at gøre mere end det krav, der kommer nu. Men det ændrer jo ikke på, at der skal en rapport ind, eller der skal en rapport offentliggøres præcis på det der. Og nu har jeg sat en masse spørgsmål på, fordi det er jo noget af det, som vi arbejder med nu, og sige, hvordan vil vi have det her til at spille sammen med det, vi allerede gør. Nu kommer der 2 ting. Nu offentliggør vi, det skal vi, en rapport, der ser præcis sådan her ud. Så offentliggør vi noget mere frivilligt. Og de 2 ting kan man måske ikke sådan bare lige stemme af. Vil vi forklare det? Vil vi
skrue ned på den ene? Hvordan vil vi håndtere den del? Har vi selvfølgelig en holdning til, og det er vi allerede langt med. Men det er nogle af de overvejelser, som virksomheder skal gøre sig, som bliver omfattet af det her. Og jeg tror på, at det er det første krav af flere, der kommer. Nu er det meget båret fra EU, men må ikke, når vi kigger nogle år ud, jamen så skal der nok komme mere også. Så har vi CSRD'en. Skat er et bæredygtighedstema, men det er ikke at finde nogen steder i CSRD'en. I de her 12 vejledninger, eller jeg ved ikke, om de hedder vejledninger, men de her 12, hvad hedder de? Standarder, hvor man skal vurdere på, er de væsentlige, skal vi rapportere under dem, der er ingen skat med dem. Så kunne man jo lave et virksomhedsspecifikt og sige, jamen vi mener, skat er væsentligt, hvis vi gør det, og vælge at kommunikere på det. Det er jo sådan nogle overvejelser, vi skal igennem. Og hvis vi går den vej, hvad skal så ændres i forhold til den rapportering, i forhold til den offentliggørelse, vi allerede laver? Fordi det her det er et spørgsmål om, hvad der skal være offentligt tilgængeligt, hvad man skal fortælle om. Og vi fortæller jo allerede en masse på skatteområdet, men det er ikke revideret, det vi fortæller i hvert fald. Det er ikke en del af vores finansielle del i årsrapporten. Det ligger som del på vores hjemmeside. Det er ikke revideret, og der er et recap af det i ledelsesberetningen i vores årsrapport, men det er ikke revideret. Hvis vi gør det som del af CSRD'en, så skal det revideres. Er det klar til det? Det er jo nogle af de overvejelser. Og så vil jeg lige klippe over til, at det er noget af det, som vi har haft fokus på i vores arbejde de senere år med at kortlægge de her skatter her, at det skulle være klar til en revision. Så vi har gjort, nu ved jeg, at jeres konference handler også både om bæredygtighed og AI og den del rundt. Det vil jeg ikke komme så meget ind på, men lige præcis på det her, der har vi kigget ind i det helt tilbage fra 4 år siden. Det her, det skal være datadrevet. Det er enormt tungt, hvis vi skulle styre det manuelt, og vi vil ikke engang have komfort på, at der ikke var gået et eller andet galt. Så der skulle vi finde en datadrevet løsning til at samle alle de her data. Og vi har fået udviklet en model, der trækker data direkte fra vores systemer, med minimal involvering fra vores forretning. Så vi føler os ret overbevist om, at hvis vi vælger at gå den her vej, så er vi også klar til at få den ind i CSRD'en og få den underlagt en revision. Så kigger vi ind i, hvad vi, altså igen, teknologi og automatisering, hvordan kan vi gøre det her endnu smartere? Fordi det er vanvittigt mange data, der ligger i det her. Toren, governance. Der har vi jo det her princip. Du er, hvad du gør, og ikke hvad du siger, du gør. Så hvordan skal skattefunktionerne udvikle sig fremadrettet? Jeg nævnte den her guide, vi allerede har etableret og undervist i ude i koncernen. Men den kunne man jo udbygge endnu mere. Det er det interne. Vi har klare roller og ansvar. Vi sidder 8 mand i Danmark. Vi laver ikke skat i 50 lande, kan jeg godt afsløre. Vi er ikke ekspert i alle landes skattelovgivning. Vi håndterer den danske skat, og så håndterer vi det, som der går på tværs, og der sådan er altså transfer pricing og skattesager, og det her med CBC og Pillar 2 og de her ting, der går på tværs. Men rent lokal skat i Bosnien, i Ukraine, i Italien, det har vi ikke ekspertisen til. Det ligger selvfølgelig lokalt. Så det er også en del af det her med at få afklaret roller og ansvar. Også når vi får mere lovgivning om som CBAM og de andre ting, jamen meget af det ligger ude i forretningen. Og hvordan er snitfladen mellem en skatteafdeling, en koncernfunktion og forretningen på det her? Det tror jeg, vi skal ind og kigge nærmere på, jo flere tiltag vi får den vej rundt. Kontroller, intern rapportering, hvordan kan vi styrke det i vores organisation? Hvordan kan vi sikre rapportering fra forretningen op til os?
og fra os videre op til ledelsen på de skattemæssige monitorering af risici, vurdering af risici osv. Det bliver mere og mere aktuelt. Det sidste punkt, jeg har det et par minutter. Det sidste punkt her, omkring når vi kigger ind i fremtiden, så har jeg, hvis vi starter over til venstre, så har jeg lånt en slide fra KPMG's analyse omkring, nu vender vi lidt tilbage til koblingen mellem bæredygtighed, ESG og skat. ESG har jo udviklet sig, bæredygtighedsteams rundt omkring har jo udviklet sig utrolig meget de sidste 5 år. De har været forankret i indkøbsafdelinger, kommunikationsafdelinger, finansafdelinger, forskelligt rundt omkring i virksomhederne. Nu kommer CSRD, nu kommer der lovkrav omkring de her bæredygtighedsrapporteringer, som meget kører også på tal og finansdel. Og min oplevelse er i hvert fald, at ESG-teams ryger mere og mere ind under CFO-området, og det er også typisk der skatteafdelingen er placeret. Og det giver jo en oplagt mulighed for at styrke det samarbejde. Og tilbage til KPMG's analyse, så har de været ude og spørge ESG-teams, i hvilket omfang de samarbejder med skatteafdelinger. Og der er 20%, der siger, at det gør vi. Og resten de siger enten aldrig, eller næsten aldrig, eller... Men der er 20%, der siger, at tax is a significant samarbejdspartner. Og det tror jeg, det kommer til at ændre sig rigtig meget. Vi har jo, som jeg har nævnt et par gange, CSRD'en, og vi har EU-taksonomi, som er det her indeks på, hvor økonomisk bæredygtig en virksomhed er, hvor man kan få en procent på tværs af brancher, der kan sammenlignes. Der er ikke noget skat i den. Så vi har i ESG-teamet arbejder de med lovgivning, der er lige om hjørnet. Det gør vi ikke på skatteområdet, der er vi mere frivilligt drevet stadigvæk. Vi har den offentliggjorte CBC, der er på trapperne, men vi kender den, vi har lavet den i mange år. Den skal egentlig bare offentliggøres. Men hele det samspil, så har jeg sat et par henvisninger på nederst til blandt andet til økonomisk ugebrev, til Fairtax og til CSR Europe. Og det er jo de her organisationer, som på forskellig vis driver skatteområdet inden for, hvordan man kan måle på ansvarlig skat. Og vi kender nok, de fleste af os kender jo økonomisk ugebrevsanalyse, hvor de har defineret 14 punkter, og så måler de allerstørste virksomheder i Danmark på de her 14 målpunkter. Og så får man sin rating i økonomisk ugebrev. Det er en ren dansk analyse. Man kan få 14 point. Sidste år fik Lars Larsen Group 5 point. I år fik vi 12 point. Og der er stille og roligt mange virksomheder, der kravler op af den agenda, og så bliver målepunkterne stille og roligt udvidet. Det kan man... Jeg tror, det er en analyse, som der er mange, der skeler til og kigger på, fordi den er bærende i Danmark, men det skal give mening ude i virksomhederne, at det skal ikke være fordi, at der er et ugebrev, der måler på nogle forhold. Men den er ret bærende i Danmark. Så har vi noget, der hedder Fairtax, som er UK-baseret, som er sådan en slags markeringsordning, man kan få, hvor man kan anmode om at få en skattemæssig vurdering, en slags smiley-ordning, som er henvendt til forretninger osv., så man egentlig kan skilte med, at her opfører vi os ordentligt. Den er, jeg ved ikke, hvor udbredt den er i UK, og særligt uden for UK, tror jeg ikke, det sådan har fået det store fodfæste endnu, men vi ser i hvert fald, at der kommer sådan nogle private organisationer. CSR Europe har lavet det, der hedder en Responsibility og Transparency Index, Tax Responsibility og Transparency Index, 100 målepunkter på tværs af brancher. Og så kan man betale CSR Europe for at få en analyse målt på de her 100 punkter, og så får man en score.
den er lidt at sammenligne med EU-taksonomien, bare på skatteområdet. Det er spændende at se, om sådan noget det griber, om det får fat, om det bliver trendsen, at det skal vi alle sammen have, om det til sidst bliver en del af lovgivningen, så vi er tvunget til det, eller om det bare er god skik og mere normalen end som det er i dag, hvor det her det ikke er så udbredt. Så det var nogle af de ting, vi kigger ind i. Øget samarbejde med forretningen, nu når vi får de her nye type klimaskatter, som typisk ligger ude i forretningen, jamen der tror jeg også, der kommer et øget samarbejde. Jeg har også nævnt det, et andet krav til skatteafdelingen omkring at kende til de her ordninger, de her skatteincitamenter. Der er mulighed for at kende forretningen, kende de muligheder for at kan vurdere, jamen det er noget, der giver mening, at vi skal benytte os af. Investeringer har jeg også lige været kort ind på, der bruger vi det rigtig meget. Samarbejde med skattemyndigheder. Kan det betyde noget i forhold til, hvor offentlig man er, hvad for et ry man har, hvordan man fortæller om sin skat, hvordan myndighederne de laver deres kontroller, hvordan de indgår i kommunikationen med virksomhederne. Ja, og så de her lige nu privatdrevede mærkningsordninger. Det er noget af det, jeg tror, vi kigger ind i, som sætter skat i høj grad på bæredygtighedsagendaen. Så det var sådan lige nogle ord fra mig. Har I nogle spørgsmål? Jeg gik lidt over. Jeg ved ikke, om det er så meget spørgsmål, men det er mere det her med ansvarlig skat. Det er jo nogle gange nogle dilemmafyldt i forhold til også at optimere skat. Og jeg hørte jo også, du sige, at I bruger jo de der incentives og så videre, der er rundt omkring, hvis I er berettiget til dem. Men der er jo masser af ting, hvor der sådan er skøn i og så videre. Det gør det jo svært, og som revisor og rådgiver, der skal man jo rådgive kun den bedst mulige. Og de fleste vil jo gerne betale så lidt som muligt. Anser stadigvæk skat som en omkostning. Så der må mange dilemmaer i det. Det er der da. Det er der, og det kan jeg også se som jeg som rådgiver. Jeg tror måske, det ved jeg ikke, om jeg skal kloge i, men jeg tror, at I kan da blive mødt mere og mere med, at I skal ramme os på vores ansvarlighedsagenda. Hvor er vi henne på den? Og tilpasse jeres rådgivning mere og mere over i den del. Fordi det er jo, som du selv siger, der er regler, og der er ting, der er anbefalinger, og I kan komme med en løsning. Men hvordan vil vi implementere det, og er det noget, vi vil være med til? Er det på den ene side, på den anden side? Er det lige til grænsen? Og der er en masse svære sondringer, det er jeg helt enig i. Det er jeg meget enig i. Andre kommentarer? Jeg synes jo, det signalerer enormt meget mod og overskud, og dermed også ansvarlighed og dele oplysninger på den måde for en koncern som jeres. Har der været nogle knaster eller noget, som du ville have gjort anderledes, noget du har fortrudt på den walk, I har talt om de sidste 4 år? Om der er noget, vi har fortrudt, eller vil gerne gøre? Ja, anderledes, eller når du sådan kigger tilbage? Vi har været forsigtige. Vi har taget små skridt. Så det er der faktisk ikke. Vi kunne have offentliggjort meget, meget, meget mere. Internt i vores organisation, på vores governance-del, er vi meget, meget, meget længere. Det har vi ikke ønsket at gå ud med. Af den årsag, at vi godt vil stille og roligt følge med den udvikling, sådan at vi ikke går ud med for meget, og er nødt til at trække noget tilbage, eller vi synes, at tendenserne går, og så vi har taget nogle stille og rolige skridt. Det vi har følt har været givet mening, og ikke haft som mål at være de allerbedste. Så det kan jeg faktisk svare nej til, det er der ikke. Men jeg tror, det har været sådan lidt en forsigtig og ydmyg tilgang, vi har haft, selvom vi jo på store virksomheder
ikke er børsnoteret, er nogle af dem, der kommunikerer rigtig meget. Så kunne vi godt kommunikere meget mere. Og det vil vi sikkert gøre, stille og roligt, men i vores tempo. Jeg kunne godt, kan du høre mig her? Nu siger du, at I har vurderet det her, det er skat, ansvarlig skat, er et væsentligt bæredygtighedsemne. Har I også været ude i dialog med jeres interessenter, om de har samme opfattelse, at skat er et væsentligt bæredygtighedsemne for Larsen Group? Det er jo det samarbejde, som jeg tror, der kommer til at, og der har været i Halt, og som jeg tror, der bliver udbygget meget. Jeg har med vores ESG-team haft mange dialoger det seneste år. For 2 år siden, 3 år siden, nej. Så du har fat i noget der. Der er sket rigtig meget det sidste år. Og vores agenda er jo skudt i gang før. Den har vi kørt solo i skatteafdelingen, uden at, selvfølgelig har vi med vores bestyrelse og med vores ledelse osv., men ikke i forhold til, jamen, hvad rører sig over i ESG-sporet. Og der begynder vi meget mere at koble tingene sammen. Jeg sidder og tænker på det her med skat som en omkostning, og der sidder en regnerkreds bag også. Så har der været mulige investeringer eller mulige handlinger, hvor man tænker, at jamen, fordi ansvarligheden vægter mere måske hos jer, at man har sagt nej til nogle mulige investeringer? Eller? Ja. Ja, der har man. Og hvad har været årsagen til det så? Altså, er det, kan du sætte ord? Men det har været noget DNA, vi ikke har syntes kunne tale sammen. Det kan være 2 spor. Det kan være en virksomhed, vi ønsker at overtage, hvor at det kommer jo med en historik og med en ledelse og med et vores Lars Larsen Group er ikke bygget op på den måde at gå ind og købe noget og så lave det om. Køb noget, fordi der er noget, der har været sundt og veldrevet, og så de får lov at drive deres virksomhed videre. Så det har været afgørende, at det har været noget, vi kunne se os ind i værdimæssigt. For det har ikke været et ønske at gå ind og så lave det hele om. Det er den ene ting. Den anden ting, det er på investeringssiden, altså for eksempel kapitalfonde. Der kigger vi også over mod USA. Og de er ikke så modne, som Europa er på det her område. Så de bruger nogle andre strukturer, vi kan ikke få den samme transparens i det. Nødvendigvis i hvert fald. Og den dialog er vi ret hårde på, at vi skal vide, hvad vi investerer i, og de skal love os, at de ikke laver nogle strukturer, der er aggressive osv. osv. Og det er der rigtig mange, der også gør. Det gør de fleste faktisk, men vi skal have en mulighed for at kigge ind bag tingene. Ellers så kan vi godt finde på at sige nej. Og det er også sket. Vi lukker for spørgsmålet her, desværre. Det var et meget interessant indlæg. Så mange tak til dig, Lone. Skal vi lige give hende en hånd? Ja. Næste levende billede bliver Jesper Brønden Jensen, som er partner i Deloitte og også formand i FSR's etikudvalg. Og du vil gøre os lidt klogere på uafhængighed og bæredygtighed. Yes. Nu skal jeg se, at den her, det kører bare på den her. Yes. Nej, det er jeg faktisk enig i. Heller ikke den der. Så tror jeg, vi er der. Jo, jamen tak for introen. Ja, mit navn er Jesper Brønd Jensen. Jeg arbejder med Independence i dagligdagen i Deloitte. Derudover så er jeg formand for FSR's etikudvalg, og det har jeg været siden 1. august i år. Vi har rigtig mange ting på agendaen. Jeg kan se, der sidder flere medlemmer herinde i dag, og det er en travl periode, vi er inde i. Vi arbejder blandt andet med ISO-koden omkring noget teknologi, der kommer nu her i slutningen af i år. Vi har arbejdet med komponentrevisor. Vi har en lille særskilt pegegruppe, hvor vi også har en masse omkring artikel 5 ydelser med videre, så der er gang i kedlerne.
Det vi så også har gjort i løbet af sidste år og i år, det er jo så, at vi har lavet 2 notater omkring bæredygtighed, CSRD-vejledningen. Og det er dem, jeg vil prøve at gå igennem i dag, og så lige komme med de hovedbudskaber, der ligger. Notaterne er lavet i 2 stykker, og det er fordi, vi delte det op på en PI-del og en non-PI-del, fordi der er alligevel væsentlig forskel på, hvad vi kan som revisor, og hvad for en lovregulering vi er inde under. Så agendaen, som vi skal igennem i dag, det er jamen, først og fremmest, jamen, hvorfor fandt vi egentlig det relevant at udarbejde de der 2 notater. Så kommer vi ind på CSRD, hvem er omfattet og hvornår er de omfattet. Lidt omkring lovreguleringen og revisors uafhængighed. Og så kommer vi ind under nogle forskellige scenarier, hvor jeg lige vil fokusere lidt på EU-PI-virksomhederne. Og så har jeg lige på planche med omkring, hvad er forskellene mellem EU-PI-reguleringen og non-PI. Og så vil jeg prøve at gå igennem et eksempel fra vores notat, så I lige kan se, hvordan det er bygget op. Så først og fremmest, jamen, hvorfor fandt vi behov for at udarbejde det her notat? Jamen, lovgivningen er jo principbaseret, det vil sige, at det er nogle overordningsretningslinjer, og derfor var vi af den overbevisning, at der var brug for noget vejledning. Vi snakker om et nyt fagområde, og derfor mente vi også, at det var relevant og ligesom at tage fat i det. Jeg vil sige, fra start af, der var vi meget udfordret, fordi at det var jo et helt nyt område, og vi ville rigtig, rigtig gerne skabe nogle notater, hvor man havde nogle eksempler, der var meget praktisk orienteret, sådan at man ligesom kunne bruge dem ude i medlemsfirmaerne. Og derfor var vi simpelthen nødt til at gå i dialog med forskellige bæredygtighedseksperter, simpelthen for at få den viden om, hvad er det egentlig, I sidder og laver ude ved kunderne, og hvor er det så, vi mener, det kan tappe ind i forhold til vores uafhængighed. Og så var der også helt klart en meget, meget stor efterspørgsel fra FSR's medlemmer på at få noget, fordi hvis man kigger ind i, hvad der ellers var af vejledninger, så var det yderst begrænset. Der er hverken kommet noget fra EU eller Erhvervsstyrelsen. Der kom så undervejs et udkast til IASPA-koden, hvor at der vil komme det, de kalder en part 5. Men sagt mellem os her, så var vi ikke voldsomt imponeret af det, over det indhold, de kunne komme frem med, fordi det så lidt ud som om, at de bare havde taget finansielle rapporteringer og skiftet det ud med bæredygtighed. Så vi synes egentlig ikke, at det var noget, som vi rigtig kunne bruge til noget. Kigger vi så ind i de notater, som vi har lavet, jamen så som sagt er de opdelt i en PI og en non-PI-del på grund af forskellige lovgivning. PI-notatet er todelt nede i eksemplerne, og det skyldes, at når man sidder og kigger ind i EU-PI-forordningen med videre, jamen så er der ikke voldsomt mange nuancer på, om vi er på den rigtige side eller den forkerte side af stregen. Hvor at non-PI-notatet, den har vi så delt op i 3 kolonner, fordi der har vi også mulighed for at lægge nogle sikkerhedsforanstaltninger ind, der gør, at vi faktisk godt kan udføre en opgave, så længe at vi bare sikrer os, at den trussel, der måtte være, selvrevisionstrussel, at den så bliver elimineret med de sikkerhedsforanstaltninger, der måtte være. Man kan ikke bare gå ned i eksemplerne og så sige, nu klør jeg på her, og det passer lige ind i den opgave, jeg er i gang med. Man skal også have læst teksten i notatets indledning, fordi der er en del forudsætninger og forhold, som man skal lige tage højde for, når man sidder og læser ned i eksemplerne. Og så har vi sendt notaterne til Erhvervsstyrelsen for kommentering, fordi at vi mener, det er vigtigt, at der er en fælles linje for, hvad er det, vi kan og hvad vi ikke kan. Vi har så lige fået lidt feedback på vores PI-notat, så der er vi lige i gang med at opdatere, og der forventer vi, at der kommer en ny version her enten i oktober eller november i 24. Det er dog ikke noget essentielt, der er i den, men der er lidt ændringer. Hvis vi så kigger ind i hvem og hvornår, jamen så ved vi jo alle sammen, at bæredygtighedsrapporteringen i EU, den implementeres over en årrække her fra 24 til 28. Særlige store virksomheder, det er dem med over 500 ansatte, og som er også statslige aktieselskaber og finansielle virksomheder, som er PI, jamen de er i fokus lige nu.
Der er lige omkring 200 børsnoterede selskaber i Danmark, hvis vi ligesom trækker investeringsforeningerne ud. Så det er alligevel mange, som går hen og kommer i scope. Axel Future, de har så lavet en opgørelse over, hvor mange selskaber, der måtte komme i scope her. Den er dog baseret på 22 tal, men det viser, at ca. 80 virksomheder er underlagt rapporteringskravene. Og der er så 61 af dem, der er børsnoteret. I 25, som I ved, så kommer store C-virksomhederne, og det vil jo så udvide antallet betragteligt. Kigger man på CVR og søger virksomheder ud med over 500 ansatte, så er der lige omkring 350 virksomheder. Der er selvfølgelig også de pege med, som så er med i 24. Og Erhvervsstyrelsen har anslået, at lige omkring 2300 virksomheder vil være omfattet, når vi har fuld implementering af reglerne. Så det er mange, det kommer til at ramme. Kigger vi på lovgivningen, jamen hvem har ansvaret? Altså bæredygtighedsrapporteringen, den skal aflægges, ligesom vi faktisk kender den i dag for den finansielle årsrapport. Det er der ikke den store forskel på. Bæredygtighedsrapporteringen, den medfører jo en betydelig udvidelse af de rapporteringskrav, der måtte være. Det var den forrige også inde at snakke om. Og det er klart, at med alle de standarder, der ligger og der skal opfyldes, jamen, så er det jo en væsentlig udvidelse i forhold til paragraf 99 i årsregnskabsloven. Det er bestyrelsen og direktionen, som har ansvaret for udarbejdelse af bæredygtighedsrapporteringen, og det er generalforsamlingen, ligesom vi kender det i dag, der går ind og vælger bæredygtighedsrevisor. Der skal man være opmærksom på, at der skal så vælges både en bæredygtighedsrevisor, og der skal vælges en finansiel revisor. Så var vi, det har også været nævnt i dag, at der jo så er kommet et lovforslag omkring andre erklæringsudbydere, og der er jo så pt. Et lovforslag i høring. Og det har høringsfrist den 1.10, så der er lidt travlt. Der har ikke været meget tid at kigge ind i det på. Men det vi i hvert fald synes, vi kan se ud af det, det er, at det med at spille under de samme principper og regler, det er ikke noget, som vi lige umiddelbart kan se afspejler sig i det lovudkast, der ligger. Så der er mange kommentarer fra FSR. Jeg kan ikke huske, Marine, hvor mange vi er over på, men det er i hvert fald rigtig mange indtil videre. Så det bliver nok, der bliver nok noget frem og tilbage omkring det lovforslag. Vi synes også, det ser ud som om, det er et meget politisk lovforslag, som Bødskov han er kommet med, fordi han bare gerne af princip vil have andre erklæringsudbydere ind. Fordi kigger vi lige lidt omkring i vores nærområde, så har Norge, de har faktisk også prøvet at se, om de kunne få det ind i deres lovgivning, men det har de faktisk opgivet, fordi det var for kompliceret. Sverige og Finland, de har på forhånd sagt, at det kommer ikke til at ske. Og der er faktisk kun ganske få lande i Europa, hvor at der kommer en anden erklæringsudbyder. Så lige nu, der tror jeg, vi løber ene gang i forhold til Norden i hvert fald, og så må vi så se, hvor det hele det lander hen. Kigger vi så ind i, hvad for en lovgivning vi er underlagt som FSR-revisorer, jamen vi har jo vores grundparagraf omkring uafhængighed, som er revisorlovens paragraf 24. Den kommer jeg lige ind på lidt senere. Og så har vi paragraf 31, som fortæller om krav om revisionsudvalg i pegevirksomheder. Og der vil bæredygtighedsrapporteringen også blive omfattet af den. Og det kommer jeg også lige ind på lidt senere. For EU-pege, jamen der har vi jo artikel 4 og 5, som så er blevet opdateret her fra 1. januar 2024, som også rammer ind i det her. Og så har vi vores IASPA Code of Ethics, hvor at både part 4a, som gælder review og revision, er en del af, og så har vi part 4b, hvor det er andre erklæringer. Og vi har haft en drøftelse i etikudvalget omkring, hvor skal den her erklæring ligge henne, fordi det er i hvert fald ikke en review-erklæring, og det er heller ikke revision. Så vi er blevet enige om, at en part 4b må være det rigtige at lægge den nedenunder, og det betyder så faktisk, at der er tale om en helt opgavespecifik uafhængighed, man skal vurdere. Og IASPA-koden er i den grad bagud,
Så vi forventer faktisk ikke, at hverken 2024 eller 2025, de vil være omfattet af AESPA-koden paragraf eller part 5b eller part 5. Så der vil part 4b faktisk være det gældende. Kigger man ind i det, jamen så er det faktisk dansk lovgivning, der vil være strengest indtil part 5 den kommer, eller i de tilfælde, hvor det er EU-PAI, jamen så er det EU-PAI-forordningen, som vil være strengest. Når part 5 kommer, jamen så vil vi mene, at så kan det være, at den strammer op flere steder i forhold til, hvordan vi ser det i dag. Og så har Revo, de kommer vist med nogle udtalelser omkring nogle forslag til erklæring og modifikationer meget snart, har jeg ladt mig lytte til. Så yes. Hvis vi kigger videre på revisors uafhængighed, jamen så skal vi afgive en erklæring med begrænset sikkerhed. Og i og med, at det ikke var en reviewerklæring, jamen så er det part 4b i AESPA-koden. Helt overordnet, jamen uafhængighedsreglerne er grundlæggende fuldstændig de samme, som vi kender dem i dag på det finansielle område. Det vil sige, at revisor skal jo vurdere om leveringen af de ikke-revisionsydelser, som vi gør, om det kan true vores uafhængighed. Erklæringen den afgives, så den er omfattet af revisorlovens paragraf 1, og dermed så gælder vores grundparagraf, som vi har i paragraf 24 i forbindelse med bæredygtighedsrapporteringen også. Og det betyder så, at både opgaveperiode, økonomiske interesser, forretningsmæssige forbindelser, selvrevision, egen interesse og så videre, at det er en del af det, som vi er nødt til at forholde os til i forhold til bæredygtighedsrapporteringen. Og det gælder, om du er en PAI eller en non-PAI. Der er ingen forskel på det. Og der ligger så også en uafhængighedsvejledning, som så uddyber det her og forklarer rækkevidden af paragraf 24. Så den kan man også læse igennem for ligesom at få noget fortolkning af, hvordan paragraf 24 skal forstås. Og samler vi alle de paragrafer op, jamen, så vil de alle sammen gælde for bæredygtighedsrapporteringen. Og det er sådan set ligegyldigt, om du kun sidder som bæredygtighedsrevisor, eller finansiel revisor, eller begge dele. Så da paragraf 31 også gælder bæredygtighedsrapporteringen, så betyder det faktisk, at revisionsudvalget i en PAI-virksomhed skal overvåge processer og revisors uafhængighed, og dermed har de jo så ansvaret for bæredygtighedsrapporteringen. I en ikke-PAI-virksomhed, så er det øverste ledelse, der har det ansvar. Som vi har været inde på af nogle omgange, jamen, så er der jo tale om fuldstændig ny lovgivning, og vi arbejder alle sammen på usikker grund her. Lovgivningen ændrer sig undervejs, vejledninger ændrer sig undervejs, og den måde, man ser på tingene på. Så de ydelser, som vi ligesom leverer ind nu her, det er jo selvfølgelig forbundet med en vis usikkerhed på, hvor langt kan vi gå, og hvor langt kan vi ikke gå. Det har også været nogle af de mange diskussioner, vi har haft i etikudvalget, da vi sad og lavede alle de eksempler, som vi har lavet. Det, der ligesom er problemet her, det er, at vi føler lidt, at vi asfalterer samtidig med, at vi er i gang med at lave arbejde. Så det er ligesom om, at vi hænger meget, meget, meget tæt på lovgiver hele tiden. Og vi ved jo også, at hvis der er et eller andet fra lovgivers side om, at der er noget, som ser lidt underligt ud, så kan de jo starte en undersøgelse efter paragraf 37, og lige pludselig så kan vi jo komme i en revisornævnssag, hvis der er noget, vi har overtrådt. Og så bliver bevågenheden i hvert fald meget offentlig, hvis det er, at man lander i sådan en. Så skal man tænke på, at når man sidder og kigger på det her, jamen så skal der laves en separat vurdering af uafhængigheden, både på bæredygtighed og også på den finansielle årsrapport, men man er også nødt til ligesom at kigge samlet på det. Rådgiver man en ikke-erklæringskunde, jamen så er man selvfølgelig ikke underlagt uafhængighedsreglerne.
Og så er der et meget vigtigt faktor, som vi har brugt en del krudt på også i notatet, det er, at man skal have vurderet virksomhedens modenhed. Men det kommer jeg lige ind på her om ikke så længe. Så nævnte jeg, at der er nogle forskellige scenarier. Nu er det EU-PEI, jeg har taget frem her, men vi har jo det scenarie, at vi kan være både den lovpligtige revisor, og så kan vi også erklære os som bæredygtighedsrapporteringen. Og der er så de gængse forbud, som vi kender i EU-PEI-reglernes artikel 5, om at der er forbud mod, at der er en del ydelser, vi ikke må lave, herunder lønninger og lønskat, told, beregning af skatter med videre. Det gælder der. Kigger vi så kun på bæredygtighedsrapporteringen, jamen så er det faktisk det samme regelsæt som for den finansielle revision. Bortset fra, at der er en enkelt ydelse omkring lønninger, som ikke er omfattet. Og en af de ting, som vil blive rettet i det opdaterede notat nu her, det er, at vi havde der var et indspark fra Erhvervsstyrelsen om, at levering af vurderingsydelser vil ikke være tilladt i nogle af de her tilfælde her. Det står ikke klart i notatet, eller det står lidt modsat faktisk i det notat, der ligger nu. Så det er noget af det, der vil blive rettet ind efter en lille lovkommentar, der var nede på, var det side 156, et eller andet, som vi ikke lige havde fanget. Så har vi det sidste scenarie, og det er der, hvor vi alene udfører den lovpligtige revision. Og der går faktisk artikel 5 ind også og favner rigtig, rigtig mange af de ydelser, vi ellers i øvrigt ville tro, vi kunne lave på bæredygtighedsrapporteringen. Og det er fordi, at når man læser ind i den, så står der ikke direkte, at det er den finansielle del, som man er begrænset i. Det er sådan set sådan lidt generelt, og det betyder, at vi ikke kan tage beslutninger eller tilrettelægge styring eller udarbejdelse af bæredygtighedsrelateret dokumentation for eksempel. Det kan vi ikke gøre i en EU-PEI. Vi må ikke bogføre. Vi kan ikke opstille bæredygtighedsrapporteringen. Vi kan heller ikke være med til at designe og implementere eller udføre interne kontroller. Og derudover så kan vi heller ikke udlåne medarbejdere, som så udfører opgaver, der i øvrigt ikke vil være tilladt efter reglerne. Så vi bliver meget låst, selvom vi kun er finansiel revisor. Og jeg tror også, det er derfor, at hvis vi kigger i dag, så er de fleste PEI-virksomheder, de har valgt samme revisor, både på bæredygtighed og så på den finansielle revision. Også fordi det hjælper også dem til ikke at skal fortælle den samme historie 2 gange, når der skal afgives 2 forskellige erklæringer. Jeg tror, jeg skal lige have styr på tiden her. Nå, så er vi god tid nu. Ja, okay. Yes, super. Nu skal vi se, om det var den der. Det var det ikke. Yes. Hvis vi så kigger på de forskelle, der er på PEI og non-PEI, så kan vi lige sige først her, hvis vi tager PEI-virksomhederne, jamen det er så en opsummering, altså uafhængighedsvurdering til afsæt i de skærpede EU-uafhængighedsregler. Og egentlig, hvis man kigger ind i det, så er ISPA-koden, som godt nok ikke er trådt i kraft, da part 5 ikke er trådt i kraft endnu, den omhandler forbuddet mod selvrevision, og det er egentlig også den måde, at artikel 5 er bygget op på. Så selvom part 5 kommer, så mener vi ikke, der kommer til at ske det helt store på det område. Men når part 5 så kommer, jamen så vil der være direkte forbud mod selvrevisionstruslen, da alle ISPA-PEI virksomheder, som vil være omfattet af det, så selvrevisionstruslen vil man ikke kunne eliminere, når part 5 den kommer. Honorar skal I være opmærksom på, de holdes som udgangspunkt helt ude af FICAP-beregningen, men rådgivningsopgaver, de ryger i tælleren. Så de vil så blive omfattet af 70% cappet. Så det skal man have med i sine overvejelser, når man hjælper virksomhederne med ikke-revisionsydelser, eller erklæringsydelser hedder det. Og så må vi som sagt ikke opstille bæredygtighedsregnskabet, men vi må selvfølgelig godt hjælpe med at rådgive omkring det. Kigger vi så på de øvrige virksomheder, jamen de er underlagt de almindelige uafhængighedsregler,
fra revisorloven, samt ISPA Code of Ethics. Her er der så mulighed for at anvende tilstrækkelige sikkerhedsforanstaltninger til at eliminere en selvrevisionstrussel, hvis det er muligt. Revisorlovens paragraf 24 gælder også i det her tilfælde her, og uafhængighedsvejledningen er med til at understøtte yderligere vejledning, hvis det er, at der skulle være behov for det. Der er også i ISPA-koden krav om en såkaldt two-prong test, og den test bør man lave på alle sine opgaver for at vurdere, om det er en ydelse, som påvirker regnskabet, og i givet fald også, om det påvirker revisionen. Og hvis der ligger en selvrevisionstrussel ud for den two-prong-test, jamen så er der nogle sikkerhedsforanstaltninger, man kan lægge ind over. Dem kommer jeg lige tilbage til lidt senere. Så indtil part 5 ligesom træder i kraft fra ISPA-koden, så vil dansk lovgivning på det her område her være strengest i forhold til de øvrige virksomheder. Så nævnte jeg lige lidt omkring kundens modenhed. Kundens modenhed var ikke noget, vi lige i starten havde tiltænkt skulle ind i notatet. Det var en drøftelse, vi faktisk havde undervejs, dengang vi sad og gennemgik vores eksempel og sige, jamen, hvad er det, der kan trigge, at vi ikke kan udføre en opgave ud fra en uafhængighedsmæssig overvejelse? Og det er jo netop det der med, hvornår træffer vi en ledelsesbeslutning, hvornår træffer vi ikke en ledelsesbeslutning. Og jo mere moden en kunde er i deres vej til at forstå reglerne og hvordan de skal agere i dem, jamen jo mere kan man også pingponge med kunden, uden at det anses som værende en ledelsesbeslutning, vi tager, fordi de har den kompetence og den viden, der ligesom skal til. Så der er et ret stort afsnit omkring kundens modenhed, hvor at man simpelthen i den vurdering, når man sidder og kigger på ikke-erklæringsydelserne, så skal man ind og vurdere, hvem er det, vi sidder overfor. Og så må man simpelthen vurdere den ydelse, som man udfører i forhold til den modenhed, kunden så har på det punkt. Og hvis ikke kunden har de nødvendige kompetencer, jamen så kunne man muligvis starte et andet sted. Og så kunne man starte med at lave nogle workshops for dem. Man kunne hjælpe dem lidt med at forstå reglerne. Man kunne give dem noget overordnet guidance med videre. Sådan at man egentlig i fællesskab med kunden byggede modenheden op. Og der de så til sidst også havde mulighed for selv at træffe de der selvstændige beslutninger, der gør, at vi så kan hjælpe dem med de ydelser, som de efterspørger omkring rapporteringen. Men det er heller ikke helt ligegyldigt, hvad det er for en kunde, du sidder overfor. Fordi vi drøfter også lidt, at du kan godt have en kunde, hvor en i finansafdelingen eller bæredygtighedsafdelingen, de er meget kompetente, hvis man kigger på deres uddannelse og deres forståelse for regnskab med videre, men som der var en, der sagde fra udvalget, han sagde, jamen, hvis de så er fuldstændig ligeglade og er spejlblank på lige præcis det, som vi sidder og rådgiver omkring, jamen så kan vi jo faktisk ikke gå ret langt, fordi hvis de er uinteresserede, så er det jo os, der kommer til at tage beslutningerne, det ved vi jo. Så kommer vi med et forslag, de siger, yes, det tager vi, og så kører vi. Og den der vurdering, den skal man simpelthen ind og have for at vurdere, hvor langt vi kan gå i forhold til de ydelser, som vi kan levere. Og ultimativt, jamen, så må vi afstå den opgave, som vi er blevet bedt om at lave, hvis ikke at modenheden er der tilstrækkeligt til at kan hjælpe. Når vi så kigger vurdering af trusler, og nu snakker vi jo så non-PI virksomhederne, jamen det kender vi jo fra vores finansielle revision. Jamen hvordan kan vi lægge nogle sikkerhedsforanstaltninger ind i forhold til den opgave, vi udfører? Vi kan i hvert fald vi kan anvende nogle forskellige partnere eller opgaveteams. Det gør i hvert fald, at selvrevisionstruslen kan elimineres på nogle områder.
Man kan lægge en passende reviewer ind, som ikke har været medlem af det team, som har udført arbejde, eller heller ikke har været en del af revisionsteamet. Eller man kan jo præsentere ydelser, hvor der er en række alternativer, der gør, at det er ligesom kunden, der skal tage de beslutninger, som nu skal tages, for at de kan komme videre med deres bæredygtighedsrapportering. Hvis man føler her, at man kan komme ind og få elimineret den trussel, man har identificeret, jamen så kan man jo i princippet godt aflevere eller bistå med opgaven. Kan man ikke komme i mål, jamen så må man simpelthen afstå fra at udføre den opgave. Og så vil igen være opmærksom på, at en selvrevisionstrussel, den kan ikke elimineres for en PI-virksomhed eller en IS per PI. Hvis vi så kigger på lidt på notaterne omkring lige en hurtig læsevejledning her, jamen uafhængighedsreglerne, som vi har taget afsæt i på EU-PI, den er selvfølgelig med afsæt i EU-PI-reglerne. Det vil sige, at vi har allerede i vores eksempler iagttaget en eventuel selvrevisionstrussel, dengang vi sad og designede, hvad for nogle ydelser kan vi levere, hvad for nogle kan vi ikke levere. Og det er igen på baggrund af artikel 5, som jo egentlig baserer sig på samme princip som ISPA-koden. Som sagt har vi delt den op i 2 kolonner, da nuancerne er væsentligt mindre i en PI i forhold til en non-PI. Så når vi lige viser eksempel her om lidt, jamen så har vi ydelsen ude til venstre. Og i midterkolonnen, der står så som overskrift det, som i udgangspunktet er tilladt. Og ude i højre side, der er så det, som i udgangspunktet ikke er tilladt. Så der har vi faktisk delt det op på den måde, for ligesom at fortælle, jamen, hvor ligger nuancen til, hvornår det er OK, og hvornår det ikke er OK. Kigger vi på non-PI-notatet, så er det jo med udgangspunkt i dansk regulering, med iagttagelse af de uafhængighedsregler, der er her. Og igen, så må vi jo gerne have en selvrevisionstrussel i forhold til non-PI-virksomhederne, men det kræver selvfølgelig, at der er nogle sikkerhedsforanstaltninger. Så derfor har vi bygget notatet op på lidt anden vis. Der er også 3 kolonner, men nu er alle 3 kolonner fyldt med ydelser, som i første kolonne med begrænsede trusler. Og de begrænsede trusler, det er typisk rådgivning og kommentering. Så har vi trusler, der formentlig kan reduceres til et acceptabelt niveau. Og det er, hvor vi laver assistance eller udarbejder udkast. Og så har vi så trusler, der ikke kan reduceres til et acceptabelt niveau. Og det er så deltage i kundens ledelse og beslutningstagning. Så den er bygget op på den måde, at højre side i begge notater, det er der, hvor vi ikke kan være med. Første kolonne i non-PI-notatet, og så den midterste kolonne i PI-notatet, det er der, hvor vi som udgangspunkt godt kan lave ydelsen, uden at der er de helt store sikkerhedsforanstaltninger. Og så har vi midterkolonnen i non-PI, hvor at man virkelig skal overveje, om vi kan eliminere den trussel, der måtte være. Så vil jeg lige prøve at vise eksemplerne her. Det er dem, vi har fundet anledning til at beskrive i vores notater her, hvor at vi har nogle ydelser i forbindelse med workshops. Så har vi noget omkring undervisnings- og uddannelsesaktiviteter, dobbelt væsentlighedsvurdering, kundens parathed, der er gap-analyse, modenhedsvurdering og intern kontrol af systemer, indsamling og eller registrering og bæredygtighedsrapportering. Mange af de ydelser er jo stadigvæk noget, man måske godt kunne få sammenholdt med en finansiel rapportering, men der er stadigvæk rigtig, rigtig mange af de her ydelser her, som er helt ukendte. Og det var netop derfor, at vi var nødt til at gå ud og snakke med nogle eksperter omkring det her. Og PI-notatet blev lavet først, og i mellemtiden, jamen, så kom der faktisk lige 2 ekstra ydelser ind, dengang vi lavede non-PI-notatet.
omkring dobbeltvæsentlighedsvurdering til datapunkter, og så anskaffe dem til en IT-systemer. Det vil vi i vores opdaterede PI-notat overveje, hvad vi skal tage med der af de to forhold. Hvis vi så kigger på review af dobbeltvæsentlighedsvurderingen, jamen så vil kunden kunne komme og spørge, om vi vil foretage en gennemgang af deres dobbeltvæsentlighedsvurdering. Og de kunne have et ønske om, at de fik lidt råd og vejledning om, der var nogle tiltag, de kunne gøre, eller noget, der gjorde, at de fik en bedre vurdering. Så de kunne komme og spørge os, om vi kunne være med til at identificere relevante interessenter, hvilket er nogle af de forhold, man bliver nødt til at forholde sig til. Der kunne være en liste over potentielle relevante bæredygtighedsforhold. Hvordan påvirker de enkelte risici og muligheder? Og hvordan påvirker det de økonomiske muligheder og risici? Og så resultater og fastlæggelse af, hvad der er væsentligt, og så en evaluering af deres strategi. Det var det, vi var ude og høre bæredygtighedseksperterne på. Hvad er det egentlig, I går og laver derude? Og det var så nogle af de ting, vi fik her. Og så lige for at vise selve notatets opbygning her, det er så for PI. Jamen, der har vi selve ydelsen her. Jeg ved ikke, folk kan se her. Og så har vi det, som der er udgangspunkt. Hold op. Det, der som udgangspunkt er tilladt at lave, og så det, som ikke er tilladt. Og for PI, der er det typisk, at vi kan deltage. Vi kan hjælpe med best practice i forhold til regulering. Vi kan deltage i for eksempel workshops, vi kan dele viden og standarder og generisk rådgivning. Det vil sige, at vi holder os på et overordnet niveau, hvor det ikke er meget, meget kundespecifikt de ydelser, vi kan levere. Og det er selvfølgelig med udgangspunkt i EU PI-forordningens artikel 5, at det her det er lavet. Går vi over og kigger på non-PI, så er det, som jeg nævnte, så er der 3 kolonner i stedet for, hvor vi har de begrænsede trusler ude til venstre, de trusler i midten, som vi skal forholde os til at se, om vi kan få nogle sikkerhedsforanstaltninger ind, og så ydelser, som vi som udgangspunkt ikke kan lave, de står ude til højre. Men der kan I se, at nuancerne er forskellige her, fordi nu kan vi lige pludselig deltage, og vi kan gå dybere ned i nogle af tingene med at assistere, og vi kan være med til at lave udkast, og vi kan lave indledende vurderinger med videre. Men igen, det der er rigtig, rigtig vigtigt her, det er kundens modenhed. Så det er kundens modenhed, der ligesom er med til at definere, hvor meget vi kan lave af den midterste kolonne her. Skal vi se. Så har jeg også lige taget et andet eksempel med her, hvor det er omkring interne kontroller og systemer. Her er det for PI, hvor det er noget generisk, vi kan lave best practice, og vi kan lave as-is-analyser med videre. Så her, vi kan ikke gå dybt ned i kundens materiale og komme med meget kundespecifikke løsninger. Men vi kan være med til på et overordnet niveau og ligesom at hjælpe dem igen, taget højde for modenheden. Og for non-PI, jamen igen, så er der mulighed for at gå længere med at både lave udkast til politikker og procedurer og assistere med at udføre interne kontroller med videre. Så jeg håber lidt, at de her 2 eksempler, de kunne fortælle lidt nuancerne hvad der ligger på EU og PI, og hvad der ligger på non-PI. Altså der er en væsentlig forskel på, hvor langt vi kan gå i forhold til de der ydelser. Og det var faktisk det, tror jeg. Jeg skyndte mig også. Nej, sorry. Hvad, er der nogen, der har nogle spørgsmål til noget af det? Ja? Kan I høre? Ja. Det var godt. Jeg har et nysgerrigt spørgsmål, og det kan godt være, at det ikke er ja, men det er sådan en refleksion, om vi har gjort en refleksion over det forhold, at du har en generalforsamlingsvalgt revisor til den finansielle del,
og så har du en bæredygtighedsrevisor. Ja. Hvad så? Bæredygtighedsrapporteringen, den er en integreret del af ledelsesberetningen. Mm. Så får du en påtagelig erklæring på det finansielle regnskab, så får du en gennemlæsningserklæring på selve ledelsesberetningen, og så skal du en reviewerklæring på bæredygtighedsrapporteringen. Mm. Det er noget rod. Ja, det er noget rod, men jeg tænker bare på... Ja, men altså, du får blandet nogle forskellige ting ind i det, fordi hvis der er en bæredygtighedsrevisor, der skal erklære sig på den del af ledelsesberetningen, men du har en forpligtelse til at læse den igennem og se, om den er i overensstemmelse med resten af regnskabet, og den viden, du i øvrigt har, det er selvfølgelig en anden proces, men du vil jo stadigvæk skulle bruge en del krudt på ligesom at sætte dig ind i og forstå, hvordan den er bygget op. Så ja, det må være derfor også, at de fleste virksomheder siger, at det giver jo ikke mening at begynde at skille det her ad, fordi det er let som at skille koldt og varmt vand fra hinanden. Lige præcis. Ja, lige præcis. Men altså, af de PEI-virksomheder, der skal rapportere nu her, der har jeg ikke kendskab til nogen, der har valgt 2 forskellige. Det kan godt være, der er, men jeg har ikke set det. Ja, ja. Mm. Ja. Ja. Yes. Ja. Også lidt bare sådan et nysgerrigt spørgsmål. Hvordan vil du vurdere revisornes modenhed, og måske også det etiske aspekt i, om det er forsvarligt at lade en partner, som har fået 30 timers undervisning online og en multiple choice eksamen, til at skrive under på et bæredygtighedsregnskab? Jeg vil sige, nu kommer jeg selv fra Deloitte, og der har vi jo folk siddende, som lige præcis ved, hvad det er, de har med at gøre på bæredygtighed. Så jeg vil tro, at du kan ikke, det vil være rigtig svært for en generalist-revisor med 30 timers uddannelse at gå ud og så udføre alle de procedurer, der skal laves. Så for mig bliver det en kombination af et team, du sætter ud, som så kan løse opgaven. Det tænker jeg, at de fleste vil komme til at arbejde med. Hvordan det så bliver, når vi kommer ned i store C-virksomheder, det må jo tiden jo så vise, men der tror jeg, at udfordringen bliver endnu større. Også fordi der tror jeg også, kundens modenhed den falder i forhold til de børsnoterede virksomheder. Mm. Ja. Ja, det tænker jeg, hvad Marina, du det? Ja. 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 Det er lidt underligt ting, fordi det er jo noget lovgivningspræget, men faktisk, altså, det er jo noget, lovgiver har pålagt virksomheden at gøre. Ja. Du kan faktisk komme i en situation, hvor du siger, jeg vil ikke lade mig vælge som bæredygtighedsrevisor her, fordi det er simpelthen ikke, der er ikke styr nok på ting. Ja, du kan ikke komme mål med din erklæring. Og hvad man så ender med, det ved jeg ikke, om virksomheden bliver tvangsopløst, eller hvad det er. Men det er sådan set en alvorlig ting. Ja, absolut, absolut.
Det er jeg meget enig i. Yes. Jeg må desværre være kedelig og lukke ned på få det nu, men tusind tak, Jesper. Okay. Jeg har lige lidt praktisk info, inden I forlader lokalet. Som sagt, indledningsvis så giver de 2 oplæg her OE-timer, og for at få registreret det, så skal I ned til der, hvor I fik jeres navneskilte, og skrive jer på listen, så I får de timer. Og så er der lige et lille kvarters pause nu. Næste oplæg og dagens sidste oplæg starter kl. 17.05 ned i det andet lokale dernede, hvor der var generalforsamling. Så lidt pause, hvor vi lige kan få lidt at drikke og slappe af inden det sidste.